6, 7. Tænk, hvis Elsa havde sådan en opfindelse, som Mickey Mouse har i Mickeys klubhus. Det ville jo ikke være retfærdigt. Så vil hun finde alle sporene, der fører til vores gemmested. Og så vil hun bare følge sporene og finde os. Det ville være lige meget, hvor vi gemte os. Bag en sten i verdens største ørken. Eller en indviklet labyrint fuld af gemsteder. Hun skulle bare lede og lede, indtil hun fandt det allerbedste gemmested. Og så var der ingen, der ville lege mere. 9, 10. Nu kommer jeg. Det er heldigt, hun ikke har sådan en opfindelse, som Mickey Mouse har. For nu finder hun mig aldrig.